du spil, eller hvad? Det er 8 mænder, og så spiller Overwhelming Intelligence, og så sidder jeg i bære. Med det der uden at grine, så har du vundet internettet. Du må ikke have sko på. Det er godt. Nej, jeg må ikke sko på. Nej, jeg må ikke have sko på. Living la vida lumba. Living la vida lumba. Mål og pølser. Og igen. Hvor er det så sjovt, altså. Hvor kæft, det var godt i spillet. Jeg glemmer, at han tog over mig. Det er ikke en counter-spil, det er kort, men næste er en counter-spil. Nå. Det er meget sjovt, det her er lavet fedt. Det er mere, det vi har lige fortalt den der Liars Pension omkring til alle folk, og så blev han lige ind i dobbeltkammer. Men du havde også Overwhelming Intelligence. Det skal nok være jobbet. Så du taber til den samme. I det mindste så er jeg running with the shadows. We're running with the shadows of the night. Come baby, take my hand, we'll be alright. Surrender all your dreams to me tonight. They'll come true in the end.